Jeg hedder Per. Jeg kommer fra LABSA i København. Og vi er Hackerspace, der ligger inde i København, hvor vi render og skiller ting ad og forbedrer og opfinder nye ting. Og ja, alt fra himmel til jord. Vi sidder også og programmerer og sådan noget. Jeg har lavet en kompressor til Space. Den har jeg lavet ud af en gammel brandslukker og en kompressor fra et køleskab. Og så lidt slanger og lidt manometer og sådan noget, vi har fået doneret. Så vi har faktisk fået lavet en kompressor i hele vores rum, som er næsten lydløs. Den siger ikke mere end almindelig køleskab. Blandt andet, jeg laver meget af det. Jeg laver mange printplader til alle mulige ting. Jeg kan simpelthen producere printplader helt fra bunden af. Jeg er der hver tirsdag og torsdag, og der kommer jeg typisk kl. 6, og nogle gange går man hjem kl. 10, og nogle gange går man hjem kl. 3 om morgenen. Vi kalder det hacke, fordi det er, hvad vi laver. Hollywoods begreb af hacking, det er noget andet. Hacking, det er det, som vi hacker kalder cracking. Cracking, det er, når man bryder ind og misbruger andres systemer og bryder ind og gør ting, man ikke skal. Men hacking, det er, at man forbedrer og skiller ad og undersøger osv. og opfinder. Det er, hvad ordet hacking rent faktisk betyder. Mit erhverv, det er, at jeg står i en elektronikforretning og vejleder kunder og sender elektronik. Og ved siden af det, så har jeg også et job i et firma, som sælger fjernstyrede helikopter og flyvemaskiner. Blandt andet sådan som den her. Hvad synes du om det her arrangement? Jeg synes, det er super godt. Jeg er rigtig glad for at se de unge mennesker begynde at skille elektronik ad og tør skille ad. Men jeg håber ligesom, at vi kan med mega-revolution og hacker-revolution og megaspace og så videre, kan få folk til at stille spørgsmålstegn ved ting, hvorfor det ikke virker, og kan jeg reparere det, i stedet for bare kan se, at der er købt noget. Det arbejder vi meget på nye ting. Vi er fuldstændig selvejet, og alle vores udgifter, dem kan vi selv betale for vores kontingent. Så vi vil gerne have noget større, men så skal der også komme andre penge med. Så er der nogen, der skal hjælpe os, ellers så kan det ikke hænge sammen. Tak for det.